Som I kan se, så har vi et make-up-bord der, så har vi en skoafdeling der, så er der en tøjafdeling der, hvor I kan skifte til al jeres glitrende tøj. Og herover der har vi sådan noget. Jeres tær i lokummet, ikke også? Nå, men det var sådan set det eneste, der var at se. Så nu håber jeg, I vil følge hjemme som nye arenaleder her på siden, ikke også? Godt. Nå, men Carmi og jeg, vi går lige ind ved siden af i det private mørke værelse, som jeg kun har nøglen til, så I kan hygge jer imens. Ikke også? Kom, Carmi. Yes, master. Master, hvis master kan smikke mig? Det tror jeg ikke lige. Men Smikkel gør lige præcis, hvad master siger. Bare sig til. Det lyder ellers fristende, men Carmi gør skam også alt, hvad jeg siger, og han er meget mere nuttet end dig. Godt, Carmi? Jo. Se selv. Altså, du har din afdeling på siden, og Carmi har sin. Og hans afdeling drejer sig mest om mig. Så jeg beklager. Du er simpelthen way out of his league. Så smut på det. Godt? Kom, Carmi. Smikkel, vær jaloux. Master Su, vi har fanget en spammer, eller hvad man så kalder sådan en. Godt gået. Hvad er årsagen? Han ville vist sprede noget virus på siden, og ja. Du kan jo selv se ham, han står lige derovre. Men jeg vil ikke sprede nogen virus. Jeg er bare kommet for at hjælpe. Min viden inden for Pokémon er rigtig stor. Ja, det kan jeg så ikke tro på. Altså, hvis mit personale siger, at du er en spammer, der er kommet for at sprede virus, så tror jeg på dem. Og lige meget hvad du siger, så tror jeg altså ikke på det. Gas? Men jeg taler sandt. Jeg ved meget om Pokémon. Blandt andet ved jeg, at en kaknær kan klemme rigtig hårdt, når den er glad. Du må tro mig, jeg vil ikke sprede nogen virus. Hvad får dig til at tro det? Ja, det ved jeg så ikke, men mit personale har mistanke, og det er nok her på siden. Det står i reglerne. Så længe personalet har mistanke om, at der er mistanke om noget, der er mistænkeligt, så er der mistanke nok til, at de mistænkte kan blive udelukket. Ikke også? Pokkers regler. Nå, men så smutter jeg det bare igen, uden at give nogen hjælp til jer. Hej hej. Ses. Master Su, vi har fanget 2 nye spammere. Ej, det var da helt utroligt, som I er i Hopla i dag, og det er endda jeres første dag. Nå, hvad er så mistanken den her gang? Ja, de skrev DPF over det hele i forummet. Ej, ikke igen. Lad mig se den. DPF, DPF, DPF. Hvad er DPF? Socialt netværk. Ja, dem kender jeg så godt. Og der vil jeg bare godt lige sige, at af med deres hoveder. Se, det er sådan noget, der gør den her stilling værd at have.